vindposen, den peger mod os her på flyvepladsen, Lemvig flyveplads, eller Rom flyveplads er det vel nærmest. Men Preben, det areal, som nu bliver udnyttet af flyentusiaster, det var jo en militærbase. Og da Danmark blev besat i 1940, så var der stort set allerede materialer på vej til. Og hvor stort et areal blev der lavet lufthavn på her? Jamen, tyskerne de henvendte sig ned ved August Nielsen, den daværende borgmester, den 11. april 1940, sagde, at de havde plan om at ville anlægge en flyveplads herude. Og der var tegningerne allerede produceret til, hvordan den skulle se ud. Alle nøglebygninger og så videre var på tegnebrættet og klar til at sætte i gang. Og hele arealet, de beslaglagde i første omgang og indhegnede med både pigtråd og delvis også med miner, det fyldte 65 hektar. Dengang de kom ud, der så det ud, ligesom det går i dag. Der var det jo bare et hedelandskab med spredt beplantning. Og det de gjorde, da de begyndte at anlægge det, det var, at der blev sat en masse folk i gang med at planere ud, hvor de her to landingsbaner skulle være. Og der var to, en på 1600 meter og en på 700 meter. Hvor gik det nord, syd, øst, vest? Møg nær, ja. Den kort, den gik øst, nord, syd, og den lange, den gik øst, vest. Ja. Og det, der var mange i arbejde med det? Jamen altså, der var i snit 250 mand ude hele tiden under luftvaffen. Ja. Og så var der var mange lokale beskæftigede også? Det var jo her, som det var med alt andet tysk byggeri. Indtil samarbejdspolitikken den brød sammen der i august 43, der var der jo rigtig mange specielt enlige mænd, der blev kommanderet ud og arbejde for tyskerne, fordi så kunne de forsørge sig selv. Ja. Nogen har meget imod det, og vil sige, at det var nærmest landsforræderi, men det havde jo flere virkninger. De her unge mænd, de kom i svingen igen. Ja. Der kom penge i omløb, og folk de kunne begynde at forsørge sig selv igen. At det så var pengene, der blev hævet direkte på klæringskontoen. Ja. Det var en anden sag. Ja. Men det var et kæmpe anlægsarbejde, der gik i gang der ganske kort efter besættelsen. Og så fungerer den vel som en tysk luftmilitær base. Og samtidig så bygger man jo Karup, eller Grove hedder det dengang. Men det hedder jo Karup Lufthavn. Altså det hedder jo Grove Lufthavn, fordi den ligger ved den lille by Grove. Ja. Og det hed den under hele krigen. Og efterhånden som Grove den blev udbygget, der ændret statusen for Rom flyveplads. Til at begynde med at have en status som flådeflyveplads, fordi at tyskerne skulle have fly fra de tyske baser af, blandt andet til Norge. Og distancen var for lang, så de var nødt til at have sådan nogle restepladser, hvor de kunne komme ned og lige og få noget forsyning og noget brændstofferne sagde på. Men så efterhånden, som Grove den blev udbygget og blev større og større, så blev den del af flyvepladsens historie her, den blev flyttet til Grove. Og flyvepladsen ude, den fik en anden betydning. Den blev blandt andet til rekognosceringsflyveplads, og den blev til reparationsflyveplads. Den havde en fast dag på normalvis tre flyhude. 209 små etmotors jagerfly, og så en Fitzler Stork, som blev brugt til rekognoscering. Det er sådan en lille ligesom sportsflyver i dag nærmest. Men i perioder har der været flere flyhude. Der var blandt andet en stor transportude i Nordsøen med et par store krigsskib, der skulle til Norge. Der var 30 fly kommet på til at beskytte den konvoj. Og de brugte først Esbjerg flyveplads, og så kom de herop og brugte Rom flyveplads. Så det var 10 på vej ud, 10 på vej hjem, og 10 ud ved flyet, sådan at de kørte i en trekant. Og så var de ned og få forsyning, og så ud af sted igen. Ny pilot, ny brændstof, ny ammunition. De passede på nogle kæmpe store slagskibe. Ja, tre kæmpe store slagskibe, hvor er den ene her Prins Eugen blandt andet. Og det var så sådan en konvoj, der flyttede sig op af, og det gjorde flyene selvfølgelig også jo. Det er den største operation, den flyvepladsen herude har deltaget i. Så har der også været en enkelt bombardementhude. Der blev smidt 250 punds bomber ude på landingsfeltet. Det lavede større skader af betydning. Det lavede et par store huller i jorden, og en tysk soldat lettere såret. Ja. Hvad hans historie efterfølgende er, det ved vi. Nej. Men der var, det fortælles jo på et eller andet tidspunkt, at der var der en stor masse af bomberfly på vej, men de måtte vende om ude i Nordsøen på grund af dårligt vejr. Ja, og det er sket flere gange. Okay. Så det er reddet. Der er blandt andet
vi har ingen dokumentation for, at det var en aktion på Rom flyveplads, for, og det tror jeg heller ikke, men vi ved i hvert fald, at der var nogle af aktionerne på Aalborg flyveplads, hvor de har været nødt til at vende om på grund af dårlig vejr. Ja. Der var også fly, der gik over her, som skulle ud i Kattegat og lægge miner ud. Oh, ja. Og de fly, der var ude og lave nedkastninger til modstandsfolkene, der var også mange af dem, der kom ind over her. Mange af de fly, der som gik ind over til bombetogter ned på det, vi kalder Østtyskland i dag, eller tidlig Østtyskland, de gik så ind over Danmark længere sydlig. Ja. De brugte Ringkøbing Fjord og Stadil Fjord som pejlemærker. Ja. Når man flyver, når det er mørk, så virker fjordene som to store spejle, ja. Og de er så let genkendelige på lang afstand. Ja. Der havde man så nogle mål at gå efter. Ja, så havde vi simpelthen søgt nogle landkendinger. Ja. Men så sker der det, at ja, tyskerne lider store tab på Østfronten. Og så sætter det nogle flygtningestrømme i gang. Hvornår kommer de første flygtninge hertil? Altså, da krigslykken vender på Østfronten, tyskerne har jo to store enklaver op langs med Østersøen. Østpreussen blandt andet. Det, der i dag hedder Kaliningrad. Det er Kaliningrad, ja. Der starter en enorm bølge af flygtninge derovrefra, da russerne de begynder at gå vestpå. Hovedsageligt kvinder og børn og gamle mænd og svagelige. Alle de krigsførende mænd fra 15 til 60 stiver væk, så der var ingenting at passe på dem. Og de vidste udmærket også godt, at komme til at ligge ind i Rusland, det ville man i hvert fald af. Så de flygter over hals og hovedet, mange af dem. I bogstaveligste forstand med russerne i nakken, for de kan høre kanonild de fleste af dem hele tiden. De kommer over Østersøen, de kommer til København, og den første store lejr, de møder i Danmark, det er ude på Klovmarken. Der bliver de sorteret og bliver spredt ud i hele landet. Og det er tyskerne, der gør det? Vi er stadigvæk før befrielsen. Vi er omkring årsskiftet 44-45. Ja, så det er tyske militærmyndigheder, der... Det er besættelsesmagtens fulde ansvar at tage vare på dem her, og det fungerer særlig godt for dem. Flygtningen de går forud af koldt vand på Bornholm for eksempel, der strejfede der 2500 flygtninger rundt uden nogen former for indgriben. Der er beretning om 20 togter for at få brød og så videre på bord hver dag, fordi de fik ingen forsyninger. Jeg læser et sted, der var 238.000 flygtninge i Danmark, da der var flest. Ja, men man siger, at der kom 250.000 flygtninge til Danmark, hvor hovedparten de kom ind over Østersøen til København. Ja. Der kom også nogen over den dansk-tyske grænse, men det er jo få tusind i forhold til det samlede tal. Ja. De første flygtninge, der kommer herned til Lemvig Kommune, de kommer lige omkring befrielsen. Og de er så spredt rundt på en masse små lejre i hele kommunen. Da så befrielsen kommer, hvor det bliver statens luftfartsvæsen, der skal tage sig af alle de her flygtninge i samarbejde med englænderne. Danmark lå jo i den engelske zone. Der fik man jo et kæmpe stort problem med at få infrastrukturen til at virke, så man kunne få forsyninger ud og få et dagligt liv til at fungere for alle de her tyskere, der sad rundt omkring. Så man gjorde simpelthen det, at her på stedet, så over på den anden side hovedvejen, der havde tyskerne jo en masse boligbarakker og køkkener og lagerrum osv. Så begyndte man at indrette flygtningelejre herude. Og efterhånden, som man tømte nogle af de små lejre, blandt andet den lå nede på Heldenvej, så flyttede man barakkerne bagefter. Og de barakker, de blev stillet op i to rækker på begge sider den lille asfaltvej her. Og det går de så hen efter befrielsen der i 45. Og indbyggertallet ude, det vokser næsten eksplosivt. Og vi kommer op på, at der er 9.000 mennesker ude på en gang. Det er tre gange så mange, som bor i hele Lemvig Kommune. På det var en tidspunkt, så det var rigtig stort hude. De fik blandt andet eget kirkesogn, egne kirkebøger, eget hospital, tandlægevæsen, apotek, skoler, gymnasier. Det fungerede som en tysk landsby med selvstyre. Og de skulle selv styre det, efter de normer, de selv kendte, fordi de skulle af for danskes. Man havde jo en håb om, at de alle sammen skulle hjem i morgen. I morgen, det er sådan en dejlig tidsfrist, for den uge løber aldrig. Det kom de så, vi var jo næsten helt hen i 48, inden de sidste de kom ud af Danmark igen. Alt det her selvstyre, det fungerede faktisk rigtig, rigtig godt.
Romlejren var en af de mere velfungerende lejre. Og årsagen til det skal vi nok tillægge lejrleder Mikkelsen ude, for han var en meget, meget behagelig mand og meget afholdt mand blandt flygtningene. Efterhånden som flygtningen de blev hjemsendt ude fra, der var de indmeldet ved herr Mikkelsen og sige pænt tak for opholdet. Han havde blandt andet en par gæster på hotellet, hvor mange af dem har skrevet nogle rigtig rørende beretninger i om, hvordan de er blevet taget af. De, bøger i dag. De eksisterer den dag i dag, ja. Og de er udgivet, så folk de kan købe dem, hvis de har lyst. Kan de godt være henvendt sig til mig. Jamen, det var jo et samfund i samfundet. Og, men var der ikke... Var der ikke danskere på nogle centrale pladser? Altså, var der en dansk præst? Der var en dansk præst, som hed Bernhard Grove. En ældre og meget, meget afholdt mand. Og fruen var også. Ja. Og den øverste ledelse, det var jo det var også dansk. Ja. Og det var dem, der havde det overordnede ansvar. Ja. Hele deres sundhedsvæsen styrte de også selv, men under opsyn af den danske kredslæge. Men som udgangspunkt, der skulle de have styring på alt det der selv. Men det lykkedes vel også at holde lejren fri for alvorlige sygdomme og epidemier? Vi har ingen kendt epidemier på Romlejren. En årsag til, som jeg ser det, det var jo blandt andet, at der blev oprettet nogle arbejdshold. Sæt i en flygtningelejr som fremmed i et land og have andet at beskæftige sig med end at kigge ud i luften. Det er dræbende. Så der blev simpelthen lavet arbejdspligt. En af arbejdsopgaverne for de mænd, der kunne, og store drenge var det jo nærmest jo, det var, at de nedlagde kloakan ude. Så de fik noget så moderne på det tidspunkt, som træk og slip. Jamen, det kan jo have begrænset epidemien. Og det har absolut været med til at begrænse epidemierne på ude. Vi har masser af billeder af, hvor de laver kloakeringsarbejde ude blandt andet. Og jeg kunne jo godt forestille mig, at hvis de havde gamle dag slukhummer, og en havde dårlig mave i dag, ja, så havde vi 9.000 med dårlig mave i morgen jo. Ja, nemlig. Og det kunne trække os lidt godt have været. Men jeg mener, at jeg har læst, at de lokale ville gerne også have haft gavn af deres arbejdskraft. Men det var ikke muligt. Kom de ud og lavede... Nogle få mennesker kom ud i arbejdshold på de lokale gårde. Men det var fåtal. For høstarbejde og bjergning af forskellige afgrøder. Altså, man havde jo hele tiden det der med, at de skulle fordanskes. Og de skulle blive inde i lejren. Der var jo direkte vagtmandskab på, som gik vagt rundt langs med pigtråden og sørgede for, at det blev fraterniseret ved hegnet. Det vil sige, at alle de her, siger en tredjedel af de mennesker, der var herinde, det var jo unge kvinder. At de smuttede om aftenen, og også at de unge mænd kom ind. Ja. Det var naturen, der skulle holde styr på. Ja, altså naturens kræfter, de kan desværre at højle en gang imellem. Ja, nemlig. Og det lykkes heller altid. Nej. Der er over 100 sager i retsprotokollerne omkring fraternisering. Ja. Og der er også... Men det var også alvorlige straffe, der blev givet. Altså, ja, men det var, en typisk straf for fraternisering, det var 30 dage i brummen. Ja. Og dem var der mange af. Ja, der var der rigtig mange af. Ja. Og de blev jo også ført videre til landsretter, og der blev de stadfæstet. Så der var ikke... Der blev kørt nogle prøvesager på, fordi nogen mente, at det her var alt for hård en straf. Ja. Og da de prøvesager var kørt, så var der sådan ligesom lagt en linje for, hvad skal det her, hvad skal det koste? Ja. Og den blev så stort set håndhævet derefter. Ja. Men jeg der ser... kom også nogle glædelige ting ud af det her med fraternisering herude. For vi har jo altså... Nu er de så væk på grund af alder, men vi har haft ægte par på egnet, som opstod på grund af det der. Ja, og mødte hinanden herude. Ja. Så det er jo fint. Hvad kan man sige om helbredssituationen blandt dem? Fordi der var mange gamle, altså ældre mænd, der var med her, og koner selvfølgelig også. Men hvor blev de syge og dårlige og døde? Hvor blev de så begravet? Altså, der har vi lidt af et forklaringsproblem. Her på stedet havde tyskerne jo et hospital. Den lå 300 meter over den vej over skoven. Og den dækkede den daglige hospitalsbehandling her på stedet. Blev behovet større, så blev det flyttet til en større feltlazaret i Struer.
Og når man tager i betragtning, hvad det var for et klientel, der var ude, så var der jo et forholdsvis stor dødelighed. Det var afkræftet af ældre mennesker, syge mennesker. Og til at begynde med, der blev de begravet herhen. De har også haft en hård tur. Ja, mange har haft en hård tur, og der gik rigtig, rigtig mange til under flugten op. Til at begynde med, blev de begravet herhen på Rom Kirkegård. Og der, på et tidspunkt, der var det begyndt at blive begravet så mange, at præsten han så simpelthen stoppede. For kirkegården herhen har det samme som alle andre kirkegårde, at den er dimensioneret til at kan dække sognets behov. Og det kunne han godt se, hvis det her det fortsatte, så kunne han tage vare på sine egne sognebørn. Så er der begravet nogen inde på kirkegården i Lemvig. Og så er der rigtig mange, der er kørt ned på den store flygtningekirkegård nede i Grove, direkte. Okay. Og der ligger formodentlig også nogen, det er så lidt svært at finde ud af, men der ligger også nogen på gravlunden i Struer, ja, som er syge person, der er overført til hospitalet i Struer, og de bliver begravet dernede. Ja. Den nøjagtige dødstal herude fra, den kender vi. Vi står i den paradoxale situation, at vi ved, der har eksisteret to kirkebøger ude fra. Den ene, den ligger på Rigsarkivet, og den kan man så i gang til derop. Og så har vi omslaget fra nummer to, men alle siderne er væk. Okay. Så der står altså nogle vores oplysninger, ja, vi meget gerne ville have kendt, ja, men som vi har i gang til. Ja. Men en ting er de døde, der blev vel også født nogle... Der blev også født børn, ja. Ja. Var der fødselsoverskud? Ja. Det spørgsmål, jeg har fået flere gange. Og jamen, det var jo der kvinder, der var gravide, da de kom ud. Ja, selvfølgelig. Ja, men de begyndte jo at komme i 45. Og der er altså også født børn i 46 og i 47. Så der er nogle af de kvinder, der har gået gravid rigtig, rigtig længe. Ja. Eller også er der blevet avlet børn herude. Ja. Og jeg vil nok tage det sidste. Ja. Men der er jo også... Og blandt den danskere siger man også, at der er nogen, det går meget kort tid med... Jo, men det har man jo set, at specielt blandt nogle mennesker, der er den første graviditet, den er lidt kort. Ja, det er meget. Ja, ja. Men den her flygtningelejr, det var, når man når de der 9.000, så er det jo ikke nogen, der kommer fra det gamle Kaliningrad, eller Königsberg, som det hed. De kom vel fra det meste af Østpreussen. Langt hovedparten kom op fra den nordvestlige hjørne af Østpreussen. Okay. Ja. Men der var selvfølgelig... Der var selvfølgelig spredt fægten, hvor de kom fra et stort geografisk område over. Men lige da man etablerer, og de første flygtninge kommer hertil, og så ser jeg et sted, at der var 1.100 flygtningelejre i Danmark. Ja, det er snoppas. Og det her, det var så en af dem. Ja. Og så samler man dem så her. Ja. Og de har arbejdsteam, de har... Har de egne køkkener rundt omkring, ja, i barakkerne, eller har de et fælles køkken? Det er bare køkken lige der. Det er resterne. Den gavl der, det er den eneste bygningsrest, vi har tilbage fra tyskernes tid af. Og der var køkken inde. Okay. Men laver man fælles køkken? Man havde to store fælles køkkener. Man havde en i rumlejr 2, ja, og en i rumlejr 1. Okay. Og så fik man madrationer ud, og det var der som regel en barakformand eller en familieformand, som gik op og hentede madrationerne, og så skulle man selv holde styr på det. Ja. Og så, hvor mange var der til at skrælle kartofler? Det ved jeg. Jeg så et sted, der var cirka 100 mand beskæftiget med at skrælle kartofler. Jamen altså skrælle kartofler til 9.000 mand, så man da beskæftiget i en stykke tid. Ja. I det foredrag, jeg kører rundt her omkring flygtningelejren, der har jeg også nogle indkøbslister. Og lige med kartofler kan jeg se, hvor stort forbruget har været, fordi at de drev jo et stort landbrug ude. Ja. Det var også en af opgaverne, det var jo at drive det her landbrug. Være selvforsynende. Så meget som muligt, ja. Kartofler og kål, de avler også rigtig, rigtig meget tobak. I de tre år, da lejren eksisterede, der producerede de faktisk 25 tons tobak til salg. Det røg ud af lejren? Ja. Det koster penge at drive så stor en lejr. Ja. Det var Statens Civil Luftfartsvæsen, der skulle afholde økonomien til det. Og de så også gerne, at der kom lidt den anden vej. Ja. Ja, fordi de havde udgifter. Jeg så et sted til tandbørster, for eksempel. Ja. Der skulle nogle stykker til. Ja, ja, der skulle i teoretisk se 9.000 tandbørster til. Ja. Per år, eller per halvår, eller en anden ting. Ja. Og det, det men der var mange sådan helt, helt bitte små ting, som vi tænker ved i vores daglige husholdning i dag, som lige pludselig blev en enormt stor opgave. Fordi det var 1, 2, 3 stykker.
Det var en helt lastbil fuld, der skulle til. Altså 9.000 tandbørster. Det var et anseeligt bjerg. Noget, der også blev indkøbt ud til, det er uld. Råuld. Spændt det selv? Eller? Ja, der skulle jo laves tøj jo. Og vi er jo derhen kort efter krigen, hvor der stadigvæk var rationering på mange ting. Vi havde i valutacentralen, der styrede det der med, hvad der kunne komme ud ind af råvarer og klæder til at lave tøj af. Det var en enorm mangelvare. Så man måtte altså bruge, hvad man kunne. Havde de værksteder og lavede de håndværk? Der var masser af værksteder. Ja. Der var faktisk hele uddannelsesprogrammer til de unge mænd. Tømmer, smede, elektrikerværksteder, blandt andet snedkerværksteder. Mange unge mænd, de fik en regulær håndværksuddannelse herude på flygtningelejren. Ja. Ja. Og de unge mænd, der fik en håndværksuddannelse, de var faktisk rigtig privilegeret. For efterhånden, som de skulle hjemsendes til Tyskland, det er jo lidt forkert at sige hjemsendelse, for det var der ingen, der blev. For de blev sendt til andre egne af Tyskland jo. Ja. Men dem, der havde fået en håndværksuddannelse og en god skoleuddannelse, de havde en fortrinsstilling, fordi de kunne komme hjem og være med til at genopbygge. Og der var virkelig noget at se til der. Jamen, der var brug for alle hænder. Ja. Ja. Det var der. Jeg så, at det var i den bog, som Ove Utal havde skrevet, Urt, ja. At der var, man hentede en sønderjyde herop, for at lære dem til skolen, altså folkeskole. Der var undervisningspligt. Ja, og det var på tysk. De måtte ikke lære dansk. Nej. Der var undervisningspligt 5-6 timer om dagen. Og netop det med skolemateriale, det var et kæmpe problem. Man ville jo for alt i verden undgå, at de unge mennesker de blev nazificeret. Og derfor havde man ingen tyske skolebøger. For alle tyske skolebøger, de var jo nazificerede. Så man gjorde det, at man fik tysktalende fra Sønderland af til at hjælpe med at lave opgavesæt til at begynde med. Så fik man et samarbejde i gang med det neutrale Schweiz. Det var også tysktalende land jo. Og så fik man skolebøger sendt op dernede fra, så man kopierede efterhånden, så man kom længere hen i processen, så de fik regulære tyske skolebøger. Det er kæmpe... Det er logistikarbejde, ja, ja, som... Ja, det er detaljeret. Ja, det er det. Ja, der er virkelig nogen, der har tænkt over det. Ja, det er der. Og hvordan foregik altså selve lejren så i forhold til lokalsamfundet? Det var et regulært parallelt samfund. Ja. Og kontakten, den gik gennem lejrledelsen og så til borgmesteren? Ja, kontakten ud af det. Ja. Det var gennem lejrledelsen Mikkelsen. Ja. Og det var ham, der havde de sidste år. Ja. Og så havde man vel egentlig også en... nogle visionære folk inde i Lemvig, som passede godt på stedet her? Jamen altså, man var jo godt klar over, at det her det var en nødvendig onde, ja. Som man ikke bare kunne slippe af med. Og der var jo der folk, der gjorde en stor indsats for, at når de nu skulle være her, at samlivet kom til at fungere efter bedste evne, sådan man ikke fik nogle konflikter. Og stedet her er en af dem, der kom godt igennem perioden. Der er ikke nævneværdige konflikter. Der var de der fraterniseringssager. Der var nogle fraterniseringssager, ja. Dem er der cirka 100 af. Men det havde alle lejre. Ja, men der var ikke overfald på flygtninge. Nej, eller, det var der. Eller flygtninge, der brød ud og terroriserede noget. Så det foregik... Stille og roligt. Ja, nemlig. Ja. Så på et tidspunkt, da man er hen i 47-48, så begynder man at samle, så vidt jeg forstår, flygtningene igen nede i Oksbøl. Der begynder man, der er der kommet godt skred i hjemsendelsen. Og så begynder man først at lukke de mindre lejre ned. Så man slår flere og flere lejre sammen, så det bliver færre og færre, men større og større. Og efterhånden så, selvom Romlejren var den syvende største i Danmark, så når vi også dertil, hvor Romlejren skulle afvikles. Og de fleste hjemsendelser, de foregår igennem Oksbøl. Og det er jo så fordi, at man kan ikke hjemsende flere, end de allierede i Tyskland vil tage imod, eller kan tage imod. Der blev simpelthen lavet kvoter fra de allierede nede i Tyskland, som går ind og siger, at nu er det her område moden til at kan modtage flygtninge, og den kan bære x antal mænd, kvinder og børn. Og så sender de besked op til Danmark om, at nu kan vi modtage så og så mange. Og de blev så forberedt til hjemsendelsen nede i Oksbøl. Kæmpe logistikarbejde. Kæmpe logistikarbejde. Ja. Og så tømmer man her. Ja. Ikke i et hug, men... Det sker løbende over cirka 7 måneder. Ja.
Det er mange mennesker, man skal have flyttet. Ja. Alene logistikken og få dem herfra ja. Til Oksbøl. Tager man barakkerne med derned? Eller? Nej, de bliver solgt på auktion efter krigen. Ja. Det bliver ikke brugt til noget som helst, da flygtninger har forladt? Altså, da flygtninger har forladt stedet herude, der blev lavet en offentlig auktion, hvor, man sælger, hvor alle kan gå ind og byde på, ja. Hvad der er effekt af hul. Og så bliver det flyveplads ja. Igen? Ja, så ligger det så som landbrugsjord i en kortere periode, ja. Og så opstår Lemvig Flyveklub. Og de overtager så en del af det, og en del af det bliver det gode skrav også. Ja. Men hvad med bunkerne? Altså, man fortæller meget om den der hospitalsbunker, som tyskerne opførte, men aldrig fik noget at bruge. Hospitalsbunkersen, den blev opført i tilfælde af, at det skulle komme en allieret landgang, hvor man fik brug for en større hospitals indsats. Og den blev, byggeriet af den blev sat i gang i 43. Og blev nødtøftigt færdiggjort, inden befrielsen kom. Og den ligger som, ja, nogen kalder det for en museumsbunker i dag, ja. men det er jo bare en betonklods som så meget andet, ja. hvor der er fri adgang til, eller kan gå ind og kigge. Ja. Godt. Prim, gør meget i at fortælle om og formidle det her historien fra det her sted. Jeg blev bidt af 2. verdenskrig, da jeg gik i skole. Ja. Der havde vi en skole der, som var god til at tage sig af de her drenge, der kunne sidde stille. Og den gruppe tilhørte jeg. Og han fik så det noget i mig, som gjorde, at 2. verdenskrigshistorie og lokalhistorie, det har haft min interesse lige siden. Og historien omkring 2. verdenskrig og tiden umiddelbart efter, er for mig en historie, vi kan genfortælle tit nok, fordi unge mennesker i dag skal også lære den at kende, fordi det må ikke gentage sig. Du er engageret i lokalt historisk arbejde? Jamen, jeg sidder til daglig som arkivleder ude på den lokalt historiske arkiv i Flynder. Og der har I masser også om besættelsestiden? Nej, vi er så en af de arkiver, som ikke har ret meget omkring besættelsen. Nej. Fordi besættelsesmæssigt skete det ikke rigtig noget ude på os. Nej. Vi har ingen militærforlægninger eller nogen ting. Men det gjorde det jo her og i Lemvig og, ja. Og ude langs med havet. Ja. Ja. Der var nogle områder, der var mere spændende militærhistorisk som men, andre. Men du er stadig engageret i at fortælle om det her. Ja. Holder du foredrag om det? Ja, altså, jeg holder foredrag omkring flygtningelejren og flyvepladsen og ja. Laver rundvisning herude i skoven, hvor vi går rundt og kigger på, hvad er der efterlandskab og hvad har det været, hvordan ser det ud i dag? Så du tager også ud til, hvis der er nogen, der gerne vil have, at du kommer og holder et foredrag? Så... Jamen altså, vil de gerne have et foredrag omkring flygtningelejren, så må de da gerne ret henvendelse. Ja. Så kan vi sagtens finde ud af det. Hvad har du af materiale? Jamen, jeg har sådan et diashow med, når jeg holder foredraget om flygtningelejren. Det indeholder små 200 billeder og skriftstykker, som jeg fortæller ud fra. Ja. Det er noget, du har samlet gennem tiden. Kommer der nyt til? Jamen, historien om 2. verdenskrig, den vil tage mange år at færdiggøre. Ja. For der dukker med jævne mellemrum stadigvæk arkivmateriale op, som har været ukendt. Ja. Og det gør, at både mit foredrag, men også så mange andre ting omkring den her tid, det er sådan en dynamisk ting, som aldrig bliver færdig. Jeg har flere gange været nødt til at rette i mig selv, fordi at der er kommet nye oplysninger til, der gør, at jeg må ændre lidt på det. Og det er så min pligt, der gør jo. Hører man nogensinde fra folk, der er blevet født her? Eller, jeg kender personligt en mand, der er født som flygtningebarn herinde. Ja. Der må være nogen, der kommer tilbage ligesom for at se, hvor var det, vi stammer fra. Jo, det er det da. Ja, det er været langt imellem. Ja, det er klart. Jeg havde fornøjelsen af at have en 4 tyske mænd med på en rundvisning, som har levet i Nordslesvig, så de kun er dansk. En bedstefar og 3 børnebørn. Det viser sig, at bedstefar har hun født i 1920, og han er tjent som soldat under Luftwaffe her på stedet. Ja. Så de var oppe og studere historie. Ja, og det er lidt sjovt, at børnebørn de er over 70 år. Ja, det må man sige. Ja. Men det var en pragtfuld dag. Ja. Men Preben, du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du vil hjælpe os med at opklare historien om det her sted. Selv tak.